Vi skal lige se på idiotmat og skomagermat. Det er nogle matter, som begyndere de gerne vil lave på nogle andre begyndere. Og det er selvfølgelig også nogle matter, som begyndere helst hurtigt skulle lære at undgå. Vi kigger på den første. Hvis vi spiller bunden frem således, så vil det være smart for sort at åbne for dronningen, så den kan komme over på H4. Det er jo det felt her. Hvis hvid spiller den her bonde frem, ja, så kommer dronningen op på H4, og den giver skak til hvids konge, og det er faktisk mat, for hvid kan ikke sætte noget imellem, og han kan ikke slå dronningen, og han kan ikke flytte kongen. Der er mat. Det er den, der hedder idiotmatten, og det er den korteste mat, man kan lave i skak. To træk, og så er spillet over. Men vi skal se en, som er mere almindelig. Den starter sådan her. Hvid spiller den bonde frem, og sort spiller også bonden frem. Så spiller hvid løberen ud og truer det svage sorte felt F7. Sort spiller f.eks. springeren ud og dækker den bonde. Og nu spiller hvid dronningen ud, og den truer også det svage felt. Det skal sort gøre et eller andet ved nu. Hvis han ikke gør det, som f.eks. med at spille den bonde der frem, ja, så kan dronningen slå, og den er dækket af løberen, og dronningen giver skak, og dækker alle de andre flugtfelter for sorts konge, og så er sort mæt. Vi går lige lidt tilbage. Her kan sort i stedet for spille den der bonde frem, så blokerer den for dronningen, så den ikke truer F7. Så prøver hvid måske at spille dronningen herned, så den igen truer. Men sort har nok opdaget, hvad hvid er ude på, så han kan spille springeren ud. Og igen, så bliver der blokeret for hvids dronning. Når man bliver lidt mere øvet, så finder man ud af, at hvid laver flere træk med dronningen, og den står ikke særlig godt her. Den spærrer faktisk for springeren, så sort står bedst her. Men prøv at lære den her skomagermat, og endnu vigtigere, lær at undgå den.